Hvad så der, Odense? Det er Kato-drengen her. På fredag er det jeres tur. Vi har haft en fantastisk tur indtil videre rundt omkring i Danmark. Men jeg er sikker på, at I overgår den i Odense på fredag. Dørene åbner kl. 20. Kongsted giver den gas til at starte med. Og så har jeg ellers Brandon Beal, Electric Lady Lab og den 13-årige super DJ Simon Hall med. Jeg håber, vi ses i Odense. Hej.